Jamen altså, vi startede det her musikprojekt tilbage for 3 år siden, hvor vi mødte hinanden i gymnasiet. Og vi fandt sådan ud af, at vi egentlig havde sådan meget de samme interesser for musik og kunne lide meget den samme musik. Så det startede jo egentlig bare med, at vi mødtes en formiddag og prøvede lidt for sjov at lave et nummer, som så senere hen blev til et lidt mere seriøst projekt. Og det jeg kan huske fra den første dag, det var i hvert fald det her med, at vi gik meget op i at have organiske lyde med i vores musik. Det jeg kan huske, det var i hvert fald, at vi startede det her nummer med at optage noget musik eller noget lyd fra en margreteskål med noget vand i. Og det var sådan ligesom det, der blev fundamentet for det første nummer. Den her lyd af det her skulpende vand i sådan en margreteskål, som egentlig er meget primitivt. Det har altid været sådan en meget sådan lejende proces for os, at nå frem til at skabe noget musik. Det er nok også, vi kommer fra vidt forskellige sådan musikalske baggrunde. Mm. Jeg har i lang tid interesseret mig meget for sådan reallyd og field recordings optagelser og skabe sådan soundscapes. Og det har været sådan meget det, der har inspireret mig, lyden af reallyd, og hvordan man så ligesom kan transformere det til et stykke musik, som måske har noget struktur på sig. Mm. Og det har været sådan meget den tilgang, vi har haft til at bygge et nummer op på, lægge en eller anden lydflade uden egentlig at have et sådan defineret A og B stykke fra starten, eller en hvad kan man sige, en plan for hvordan vi får skabt det her nummer. Ja, så i starten så var det meget ja, en stemning, der ligesom, eller en lydflade, som ligesom skabte nummeret, hvor det så senere hen er blevet lidt mere sådan, at vi har et omkvæd, og vi har et vers, men hvor vi stadigvæk prøver at sådan inddrage det, vi startede ud med, nemlig det her sådan lidt mere flydende og stillestående lydbillede, kan ja, man sige. Helt sikkert, og det er også meget det, som vi har vi har kunnet trække ind over til vores, hvad kan man sige, vores visuelle, ja, vores visuelle side af projektet, at vi også har arbejdet meget med at prøve at lægge videoer og sådan ja, billedsider til vores musik, som vi synes giver super god mening, at det er det der, det er et eller andet lydlandskab, som også danner nogle billeder, i hvert fald i vores hoveder, og derfor var det sådan ligesom det, at når vi spiller live, prøver vi at udtrykke de ting, som vi har tænkt med lyd på en videoside, som kører bag os. Ja. Ja, vi gør rigtig meget ud af at sætte billeder på det musik, vi laver, og som Jacob siger til vores koncerter, så har vi ofte det her visuals med, som kører i baggrunden, og det er noget, vi nogle gange selv har lavet, eller i hvert fald instrueret, som er skabt til vores musik, og som ligesom tager udgangspunkt i de ting, der foregår i vores musik, og den lyd, som det er. Altså, det er meget svævende og drømmende og lidt abstrakt, og ja, det er det, vi sådan prøver også at vise i noget visuelt, så publikum får ikke kun musikken, men også får en visuel side. Og det har klart også været, hvad kan man sige, et redskab, vi har brugt til ligesom at udfylde det store scenerum. Vi har oftest kun 2 personer på scenen, og det har tit været en udfordring ligesom at udfylde hele den der store sceneplads. Så det er ligesom bare med til at åbne hele rummet op og gøre det til en mere sådan helhedsoplevelse. Og det er i hvert fald noget, som jeg tit har været super fascineret af, når man går til koncerter med elektroniske kunstnere og sådan noget, hvordan de ligesom formår at gøre det til
hvad kan man sige? En helhed, både i lyd og, ja, og i det, man ser. Helt klart, især fordi, at man tit er meget fastlåst ved nogle små stationer og sådan noget, så det er svært ligesom at skabe den der... Ja, det er jo elektronisk musik, så Jakob står jo med sine maskiner og er egentlig rimelig meget låst, der hvor han står. Så det er jo noget andet, end hvis han var guitarist og kunne bevæge sig rundt på scenen. Så på den måde er vi lidt stillestående måske på scenen, og derfor er det et meget godt supplement at have en visuel side, som understøtter musikken. Og det er også, jeg synes også, det er bare en... Det åbner også bare op for en større mulighed for at lave en skabe en rød tråd igennem hele ja, alt, hvad vi ligesom arbejder med, at have den der visuelle side bag sig. Ja. At når man så laver cover arts eller billeder til de sociale medier, at det ligesom er nogle af de ting, man kan bruge. Ja. Jeg er personligt meget... meget fascineret af de kunstnere, der ligesom formår at sådan på en måde skabe et brand om sig selv, sådan uden at det behøver at være super kommercielt, men bare det der med, at man kan se, når, at når en artist sender et eller andet ud, at det bare sådan, at den artist, der er afsenderen på det, uden man nødvendigvis behøver at høre musikken, at man bare sådan kan se det i alt, hvad der, hvad der rører sig fra den artist side. Yeah. Og det synes jeg er noget, vi sådan hen ad vejen er blevet meget mere opmærksom på. Ja, ja, lige nu har vi for eksempel altså vi har også prøvet også at lave det her kendetegn eller brand omkring os selv. Og lige nu der har vi i hvert fald et meget gennemgående tema, som er de her visuals, som vi har lavet med de her kroppe. Ja. Som både ses i vores visuals, men også i vores cover art på Facebook og Instagram, og også snart i en musikvideo, vi skal udgive, hvor temaet sådan ligesom går igen, at det er det her organiske og lidt skulpturelle udtryk, der i hvert fald er i det, som går igen. Ja. Og så kan det jo være, at det er et nyt tema, der kommer lidt senere, og det så er det, folk kan kende os på. Men lige nu synes vi, det er sjovt at sådan køre lidt... altså, at det er at det, der er det kendetegnende. Ja, at der er også bare noget smukt og meget skulpturelt over en menneskekrop. At det der med at tage nogle close-ups af nogle lemstil, der sådan måske bevæger sig lidt og sådan noget, det kan sådan... Det ser bare vildt, det kan se vildt fedt ud, når det sådan bliver taget lidt ud af kontekst, at man ikke nødvendigvis er klar over, hvad det er, man sidder og ser på. Det bliver lidt mere til en abstrakt ting. Og lave nogle sådan mere sådan flydende ting og sådan noget. Ja. Det har vi i hvert fald det sidste halvårs tid haft det ret fedt over at arbejde med. Mm. Jeg er ligesom opvokset i en musikalsk familie. Min far, han er selv musiker, og det har ligesom været en inspiration til mig at begynde at arbejde med det. Har spillet guitar og bas siden jeg var 7-8 år. Og det har ligesom været det, der startede min, hvad kan man sige, min vej ind til musikken. Men ja, altså det har været et... Altså, dengang var det helt klart noget andet end det, jeg laver nu. Jeg blev meget hurtigt, hvad kan man sige, træt af det der... det der med, at når du er som, hvad kan man sige, en solist eller musiker, der spiller et instrument, at man ligesom er nødt til at spille sammen med nogle andre, der ikke nødvendigvis har den samme idé om at skabe det musik, som du gerne vil. Jeg kommer fra en lille by, så jeg tror, jeg havde haft svært ved at finde de personer, som matchede mig rent musikalsk. Så jeg fandt ret hurtigt ud af, at for at jeg kan lave noget musik, jeg synes er interessant at lave, var jeg nødt til at lave meget af det selv. Og det var ligesom, hvad kan man sige, mit springbræt til at gå over og prøve at arbejde med elektronisk musik på computeren, hvor jeg ligesom kunne være
herre over det hele selv. At ligesom kunne udfylde alle roller på den måde. Det synes jeg, det nåede ret hurtigt frem til. Og det var ligesom fra den dag af, hvor jeg begyndte at opsøge min egen musik, og få min egen, hvad kan man sige, jeg finde det musik, som interesserer mig. Jeg var ret sen med at komme på internettet og sådan noget. Så jeg tror, de første mange år i min opvækst, har jeg sådan fået musikalske indspark fra mine venner og sådan noget. At det ligesom var det der med, at man gik rundt i skolegården, og så fik sendt noget, sådan, hvad kan man sige, det nyeste, der var på boogielisten, på sin telefon over Bluetooth, eller fik sådan sin venners hjemmelavede mixtapes og sådan noget. Og så var det ligesom meget det musik, man på en måde blev tvunget til at lytte til, men det var ikke sådan super, super meget ens eget. Jeg havde ikke sådan mit eget indtryk på, hvad det var, jeg gik og lyttede til, i og med, at jeg ikke havde været særlig undersøgende omkring det. Så jeg tror, sådan fra den dag af, jeg ligesom begyndte at bruge internettet, var jeg meget hurtigt til at prøve at bryde op med det der mønster, at jeg skulle bare væk fra alt, hvad der var mainstream, eller hvad der var hvad der sådan var hipt, fordi det var jo ligesom bare blevet bombarderet med i rigtig lang tid, så det var rart den dag, jeg fandt ud af, okay, der er altså også en mulighed for at høre noget andet, eller sådan selv gå ind og undersøge det. Så det har klart været, hvad kan man sige, været en inspiration for mig til at prøve at være lidt ligeglad med, at ikke bare lave det, som hvad kan man sige, er fedt, eller det, som alle gerne vil høre, men måske prøve at lave noget, som du sådan, først og fremmest selv synes er fedt. Og så er man jo så bare heldig, hvis det så også kan ramme nogle andre, der har det på samme måde. Ja. Ja. Jeg ved ikke med dig. Jamen, jeg ved ikke, om jeg har en lige så lang historie, men, men jo, jeg har også spillet musik, siden jeg var lille. Dengang, der tror jeg ikke, jeg havde sådan tankerne eller drømmene om, at jeg skulle være musiker og skulle give koncerter. Der var det mere bare sjovt for mig og dejligt at spille musik. Ja, det blev jeg så ved med. Og det var nok først, da jeg kom på efterskole, at det sådan gik op for mig, at det var egentlig fedt det der med at spille sammen med nogle andre og prøve at stå på en scene for første gang. Og prøve at synge for nogen, det synes jeg også var rimelig nervepirrende første gang. Men jeg blev også bidt af det, og jeg tror også, at det var, ja, det satte i hvert fald nogle startskud til, at jeg ville prøve at få mit eget projekt